Vi er her i dag, fordi vi gerne vil styrke samarbejdet folkeskole og musikskole imellem gennem det her korprojekt fra 3. og 4. klasse, som har kørt en årrække. Vi samler børnene til en stor kordag. Sangene er indstuderet på forhånd af folkeskolens musiklærer, og i samarbejde med musikskolens lærer får de så hele projektet op at stå. Jeg synes, det er sjovt, for jeg kan godt lide at synge selv. Vi synger, og så laver vi kanon og sologrupper. Og ja. Hver gang vi synger sag, så klapper vi i hænderne. Jeg synes, det er rigtig sjovt og spændende, fordi man sådan, ja, det samme som hun siger, at man oplever mange sådan forskellige stemmer, og sådan også møder nogle forskellige mennesker sådan. Det her er en god ting for børnene, fordi musikken er med til at udvikle fællesskab, indlæring, at kunne noget, at have en kompetence og gøre den sammen med andre. Og ikke mindst, at det er sjovt at få en rigtig god oplevelse. Altså, jeg har altid godt kunne lide at sådan spille koncerter for nogen og sådan, og vise, hvad det faktisk er, man kan. Og jeg synes også bare, sådan, jeg synes, det er sjovt, at man kan vise, sådan, hvad man er god til, og ja, vise, hvad man godt kan lide og sådan. Jeg har det samme. Altså, på et tidspunkt var jeg rigtig nervøs for at stå foran andre, for jeg kunne ikke lide, at folk, eller folk ikke kunne, jeg var bange for, at folk ikke kunne lide min stemme eller sådan noget. Men det er sådan kom over. Hvorfor lige lave en koncert? Det kan jo være rigtig, rigtig dejligt, når vi har arbejdet procesorienteret gennem nogle måneder med de her sange, at eleverne så også får muligheden for at aflevere et produkt. Den der med, at vi kan noget, vi kan stille os op og gøre noget sammen. Vi kan give dem et stort spark. De lærer også lige at håndtere de af dem, der måtte have lidt sommerfugl i maven. Hvordan kan jeg yde noget, når jeg har sommerfugl i maven? Det hjælper, at jeg har nogen ved siden af mig, der har det på samme måde. Og så i øvrigt fået lov at aflevere det til alle de her mange mennesker, der kommer i aften.